Vi skal nu se main eventen fra The Masterpiece Tour. Fra Los Angeles, California, The Masterpiece Chris Masters, tidligere WWE-stjerne, mod Danmarks hårdeste wrestler, Chaos. Det bliver en hårdt slående kamp, hvor æren er på spil. Den kommer lige her. I dag skal jeg møde den kære Chris Masters, som kalder sig en WWE-legende. Men her i Danmark, der er kun én legende, det er mig. Det kan godt være, der er en masse, der respekterer Chris Masters, men alle respekterer Chaos. DPW Tonight, Danish Pro Wrestling. More importantly, Damage Incorporated. Chaos, I laid the challenge for an anything goes match tonight. And you know what that means, Mr. PPV? Anything goes. That means you're fair game. So Chaos, get ready to face the biggest specimen in professional wrestling, the masterpiece himself, Chris Masters. And more importantly, get ready for a master lock! Er vi i gang med en main event af de allerstørste. Chris Masters, The Masterpiece, i ringen mod Europas hårdeste wrestler, Chaos. Det er med mig. Big ja. Guldkræde, du er tilbage igen. Du var lige inde og se lidt action i ringen. Det må vi sige, på aller tætteste hold. Og bagangreb fra Schenkenberg og Pay-Per-View. Ja, yeah. Hvornår lærer man det? Aldrig vende ryggen til nogen i Damage Inc. Fuldstændig rigtigt. Og Damage Inc. har vi jo ringen igen. Mr. Pay-Per-View og Chaos op imod The Masterpiece, Chris Masters. Det må man sige. Det er en af de sådan mest muskuløse wrestler, vi nogensinde har haft her i en dansk pro-wrestling. Fuldstændig rigtigt. Jeg har aldrig set en mand være så muskuløs og simpelthen som skæret ud af granit, må man sige. The Masterpiece. Ikke uden grund, han bærer det navn. En wrestler, der har været i WWE siden 2005 til 2011. Havde en kort pause omkring 2008-2009, tror jeg. Har været med i Survivor Series, WrestleManias, Royal Rumbles. Manden har prøvet det hele jo.
desværre ingen titel i WWE, men som de siger om de rigtig gode wrestlere, de har ikke brug for en titel. Så men en, der har skabt noget ravage, må man sige, her i Europa også på det seneste. Og nu er han her på The Masterpiece Tour i ringen mod Chaos. Lad os se, hvad Chaos kan stille op imod om den her brutale wrestler. Nu ligner det jo rent altså klassisk amatørbrydning, det her. Det er rigtigt. Der skal vi lige huske på. Der er Chaos jo faktisk, det er jo hans baggrund. Det er virkelig, og han er jo, altså han har været tæt på, men jeg ved ikke, OL. Han har jo været, han er virkelig en af de største røde talenter i Danmark. Fuldstændig rigtigt, ja. Men lad os nu også huske på, at det her er en anything goes match, som Chris Masters lukkede Damaging Inc. ind i. Tror du, det bliver til Damaging's fordel eller Chris Masters fordel? Lad os nu se. Jeg må indrømme, jeg har ikke set så mange anything goes eller hardcore kampe med Chris Masters. Jeg har svært ved at se, om det er til hans fordel. Hvad jeg dog kan sige, det er uden tvivl Damaging. De er ikke bange for at bruge våben. De bruger det ofte, uanset om man måtte eller ej. Det er de ikke, nej, men måske var det et lille mental tricks for ligesom at vise Damaging, at her er det altså Chris Masters, der bestemmer reglerne for kampen. Lige præcis. Det tror jeg, det er. Altså, de så meget tøvende ud, inden de gik ind til kampen. Damaging, det plejer man ikke at se. Det er rigtigt. Kæmpe chop! Det var noget, som publikum her i Tinghallen i Viborg, de kunne lide. Fuldstændig! Er det en Ric Flair-imitation? Fantastisk af Chris Masters. Stort øjeblik i dansk wrestling. Chris Masters, the masterpiece på dansk jord. Jeg skal også lige minde mig selv om, at jeg er vågen. Det er ikke drømt, det her. Kæmpe stort for dansk wrestling, der har skaffet masser af tidligere WWE-stjerner. Masser af de største stjerner i Europa har været i WWE. Det må man sige. Masser af kommende stjerner har skabt deres navn her i WWE og sidenhen gået hen og wrestlet i WWE i USA. Lige præcis. Jeg ser. Sådan. Wristlock der fra Chris Masters. Han har godt fat i Chaos. Og hvis vi undslipper her, nip op igen, ruller han rundt. Reversal. Chaos viser sin tekniske side der. Det ligner ham ellers ikke her på det seneste. Det gør det ikke, nej. Han plejer at nøjes med de brutale tricks. Og de mere beskidte tricks. Headbutt på armen der. Han bruger Det var faktisk voldsomt. Altså, han har et hoved af en ikke ubetydelig størrelse, Chaos. Det er rigtigt, ja. Et hver middel, der er tilgængeligt, bruger han for at vinde kampen her. Altså, vi har set Tatanka i ringen mod Chaos. Altså, fuldstændig vildt. Vi har set Chaos mod Demolition Davis. Vi har set Chaos mod de allerstørste navne i Europa og USA. Både i overført og i bogstavelig betydning største navne. Fuldstændig rigtigt, ja. Jeg synes, der er et skuffet udtryk på Mr. Pepperys ansigt lige nu. Han er ikke glad for sådan, som kampen går lige nu. Men igen, Mr. Pepperys, hvornår overvurderer han ikke sine egne evner? Altså... Det er rigtigt. Hvad giver Chris Masters tegn? Det skal han have ham op nu. Skal vi se et vertical suplex? Løfter ham op. Han holder ham. Alt blod strømmer ned til Chaos' hoved. Igen. Han bliver ved med at holde ham. Lille hoved. Fuldstændig vildt her. Og så... Oi. Manøvre. Jeg tillader mig lige at klappe. Rigtig godt udført af Chris Masters. En legende. Det må man sige. Ikke uden grund. Det kan vi udmærket se her. Lad os se, hvad sætter han op til. Er han ude efter The Master Lock allerede nu? Lad os se, hvis han fanger op Chaos i Master Lock, så er der ingen chance. Han er låst. Jeg kan ikke her se herfra, om fingeren er låst. Jeg tror kun Mr. Pepperview er næste, der kan være med til at bryde det nu. Jeg tror, vi ser... Eller sådan et spark der. Jeg ved ikke. Det var en nøgle til låsen. Det var det. Det er en anything goes match. Dommeren kan brutalt slag til ryggen der. Chaos tager stolen med til. Med i ringen og bruger den. I øverste grad, og det er ikke til at holde en pause på. Lad os se, hvad gør han nu. Kaster sig af, der bliver det et dropkick. Lige på stolen rammer Chris Masters lige ansigtet med stolen. Meget brutalt, synes jeg, det er. Mangel på respekt over for en af de største stjerner fra USA. Jeg er fuldstændig enig. Og brug Chris stolen. Masters tænker lige, om han bløder for munden. Fuldstændig ureglementeret, respektløs som Chaos er. Kaster han Chris Masters ud af ringen. Jeg håber ikke, han kaster ham hen over publikumsrækkerne lige om lidt, som han plejer. Det er fuldstændig vildt, hvad finder han på uden for ringen der. Kæmpe slag til ansigtet med et eller andet fremme objekt. Fodgængerovergangsskilt.
Det tror jeg, det ligner der meget, meget brutalt. Det var vist en hit and run, kan man sige. Ja. Det er en flugt. Jeg tror, Kaos kommer til at betale for det slag senere i kampen. Oha. Nu skal vi have publikum væk. Oha. Ej, flyt jer! Flyt jer! Det bliver brutalt, det der. Oha. Jeg håber, at publikum har fældt sig. Åh, reverse! Kaos ind i stolerækkerne! Fuldstændig tosset, det her! Fuldstændig! Kaos ind i stolerækkerne! Kaos er død! Kaos er død! Han ligger livløs imellem stolerækkerne. Chris Masters har taget livet af Kaos. Og publikum er så helt amok her i Tinghallen i Viborg. Dansk Pro Wrestling leverer varen. Publikum rejser sig. Benny Ray, det er fuldstændig tosset. Fuldstændig vanvittig, at Mr. Pay-Per-View tager flugten nu. Han ikke har Kaos til at beskytte sig. Er der liv i ham, eller er han død? Det ser ud til, at Kaos bevæger på sig igen. Ufattelig, han kommer op efter sådan en der. Ufattelig, Kaos står stadig på fødderne. Ej, de kommer næsten hernede nu. Men han bakler rundt. Kæmpe chop der uden for ringen. Fuldstændig sindssygt, det der sker foran os ansigt og vores øjne lige nu. Jeg håber virkelig, at publikum alle her i salen, de har en god forsikring. Det håber jeg. Lad os se, gemmer der sig på ringen ringe i sted. Hvad har han fået? En skraldespand! Så kan vi smide skrald derhen, hvor det virkelig hører hjemme. Men den er... Skal kæres i skraldespanden. Det her, det er skraldespanden, hvis det ikke er stor nok til. Åh, jeg sætter den. Placerer den på Kaos, han kan ikke se noget som helst. Oh, små slag der, giver ham nogle jabs, og hvad så? Og... Lige ind i ringstolpen. Fuldstændig sindssygt der. Af Chris Masters. Fuldstændig vanvittig. Og albue. Lige til panden. Vanvittig og morsom. Ja, samtidig morsom, der putte Kaos i skraldespanden. Kaos, der er jo kendt fra en dumpster match, jo. Det er svært at se, hvad der foregår på den anden side af ringen nu. Lad os se, hvad han sætter ham op til nu deromme. Publikum er nærmest målløs over det, der lige er fundet sted foran deres antager. Og Kaos hen over et bord lige nu. Flyver op på bordet. Fuldstændig vanvittigt. Vi så Kaos ryge igennem bordet. Hårde slag på Chris Masters her. På legendeshowet, der er en Richard Tanker jo. Skal Masters gøre det samme med ham her? Det er en hammerløs. Men jeg tror faktisk, at fordelen i en Anything Goes match lige nu ligger til Chris Masters. Ja, virkelig, at i det øjeblik, der gør det. Meget, meget brutalt af Chris Masters. Chris Masters kvæler Kaos med tapen fra hans håndled. Slynger Kaos rundt. Kaos, der nu skal smage på sin egen medicin, som han har brugt så ofte før i wrestlingringen. Kaos er kommet til live igen. Slagene hammer ind og uppercut. European uppercut. Jamen, det er jo helt der. Slag til brystkassen. Fuldstændig. Der bliver virkelig, virkelig ikke lagt fingre med ham her. Efter der. Og ned i trappen. Hvad sker der nu? Hvad? Mr. Pay-Per-View, den... Jamen, han regner jo skraldespanden til Kaos. Jeg ved ikke, hvad de har gang i. Hammer! Nej, det er jo fuldstændig vildt, det her. Fuldstændig smadret ned over Chris Masters ansigt. Total urelementeret. Og igen, anything goes i den her brutale kamp. Det er sjældent, jeg ser noget inde på dansk jord. Og så mod en legende, som jeg sagde før, det er fuldstændig respektløst, den måde, han behandler Chris Masters på. Og Kaos, han brækker jo nærmest armen ind imod ringstolpen. Kaos sætter liv og lever på spil. Det ser ud som om, han har brækket armen. Han hammer jo en clothesline direkte ind i ringstolpen. Jeg tror, du har fået et ekstra albueled. Fuldstændig sindssygt. Vildt og brutalt slag af Kaos der. Det koster ham. Det kommer til at koste ham sejren, tror jeg. Kan han kæmpe videre med en brækket arm? Han har tidligere kæmpet videre med et brækket håndled. Blev choppet hele vejen bagover en stol. Fuldstændig sindssygt. The Masterpiece tager kontrollen. Mr. Pay-Per-View! Mr. Pay-Per-View, det skulle du ikke have gjort, siger Chris Masters til ham. Det ligner Mr. Pay-Per-View. Den lille rotte Mr. Pay-Per-View. Det sker bare alt for ofte. Jeg tror, Masters sagde til ham, det er slut nu. Chris Masters kan mærke, at enden er nær i kamp. DDT! Kaos' kende! Sindssygt move! Kaos, næsten livløs, svarer igen med en brutal DDT lige i midten af ringen. Er det nok? Er det nok efter alle de hårde slag i hovedet? Fuldstændig sindssygt.
Chaos kæmper sig langsomt på benene igen. Han har vundet over adskillige modstandere med det mus. Han går til topræbet. Hvad skal der ske? Moonsault! Så er kampen slut. Han ruller ud. En fatal fejl af Chaos. Han kunne have afsluttet kampen med 3 count der. Hvad sker der? Hvad hiver det? De henter bordet! Nej. Og MG, de henter et bord. Fuldstændig sindssygt. Jeg tror, Chaos havde sejren hjemme. I stedet triller han nonchalant ud af ringen. Og sammen med Mr. Pay-Per-View henter de et bord, der gemmer sig under ringen. Det kan helt sikkert ikke være de flere bord, fordi så bliver det ikke sammen. Du har fuldstændig ret, Kuglegræde. Du har været der, kan jeg høre. Lad os se. Masterpiece svarer igen. Lad os se. Sådan. Jeg siger dig, stemningen herinde i tinghallen. Den koger. Det koger. Det er lige så jeg får gåsehud, og der er måske 50 grader varmt herinde. Chris Mad, kæmpe top. Sveden flyver af Kærsens brystkasse. Fuldstændig sindssygt. Hvad tager han op? Skal han igen bordet? Hvad sker der nu? Tak for smasher sin ringede. Hård form smashes lige til brystkassen. Jeg tror endda, Chaos har vundet publikums respekt her i tinghallen i dag. Hårde slag til hovedet. Hvad sker der? Nej, han er holdt inde. Chris Masters har ham oppe. Hvad skal der ske? Super powerbomb. Hvad skal der ske? Nej, enden er nede. Fuldstændig vild. Men det er jo tosset. Det er jo vanvittigt. Powerbombet gennem bordet. Mr. Pay-Per-View er målløs. Mr. Pay-Per-View ser sin indtægtskilde smuldre væk i dette øjeblik. Og Masterpiece kan næsten ikke engang selv tro det. Fuldstændig sindssygt. Jeg siger dig, alle herinde hæpper på Masterpiece lige nu. Undtagen Mr. Pay-Per-View. Så skal vi se en master, der Mr. Pay-Per-View forvilder sig ind i ringen. Nej! Master lock på Pay-Per-View! Fuldstændig sindssygt. Han brækker jo nakken på ham. Mr. Pay-Per-View har ikke været der. Det er jo fuldstændig tosset. Og så er der en Master Lock på Chaos! Er det sådan, det skal ende? Fuldstændig sindssygt. Giver han op. Og Mr. Pay-Per-View ligger bevidstløs. Skal Chaos tabbe? Giver Chaos op. En. Han er færdig. Han er bevidstløs. Kampen er slut. Vinderen er The Masterpiece, Chris Masters. Ufattelig kamp. Sindssyg kamp her i Viborg. Mine damer og herrer, vinderen kampen er The Masterpiece.